Adidas Ultra Boost 5X er definitivt den letteste og mest responsive Ultra Boost nogensinde. Kombinationen af mødt skomateriale og en plastikplade i mellemsålen gør denne sko til en ideel allrounder. Langdistanceløb, restitutionstræning, tempoblokke, du kan bruge dem til det hele. Jeg hedder Lisanne, produktspecialist hos 21ONE, og jeg vil fortælle dig alt, du bør vide om Adidas Ultra Boost 5X. Er du på udkig efter en energisk og støddæmpende løbesko, så skal du helt sikkert vælge Ultra Boost 5X. Lavere genbrugsmaterialer af høj kvalitet og egnet til at løbe ved fire forskellige hastigheder. Premik over det indgiver en personlig pasform uden begrænsninger. De ventilerende zoner sørger for åndbarhed i skoen. Hælkappen giver ekstra støtte ved ankerne under løb på lange distancer. I midtensålen ligger det nye Light Boost-dæmpning. Dette er det letteste boostmateriale, Adidas har udviklet. Gather oplever du god affjedring, men med mindre vægt på følgerne. Mellem dæmpningssævet og ydersålen ligger en plastplade, der øger stabiliteten. Du behøver ikke bekymre dig om snyd, for Continental ydersålen er højbar og giver et godt greb. Vi anbefaler Adidas Ultra Boost 5X til alle typer af træning. Det er dog ikke den hurtigste Adidas sko. Se i stødet på Adisevo Adios Pro eller Adisevo Tokumi Sem. Den nye Ultra Boost fås i forskellige farver. Er du nysgerrig på hvilke? Shop Adidas Ultra Boost 5X hos 21ONE.